part 2 af, hvad jeg har fået, og hvad min veninde har fået. Så i part 1, der sagde jeg, at jeg fik den her halskæde og noget makeup, som jeg viser. Og så også, at hun fik de her spænder og et armbånd. Og armbåndet har jeg selv lavet. Så ja, nu der vil jeg vise jer, hvad for noget makeup jeg har fået. Så ja. Så jeg har fået den her, og sådan, jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge det her, men ja. Så har jeg fået den her øjenskygge her, den her farve. Den her og så har jeg fået den her guldting, som jeg ikke havde den, men ja. Så det var det, jeg fik. Jeg har lige den der læbestift på. Jeg ved ikke helt om den er meget lysrød, så jeg kan måske godt redde det. Sådan der.